Vildebøgerne er nogle børnebøger, der kan noget helt særligt. Det er højtlæsningsbøger for de 2-5-årige børn. Skrevet af Kirsten Sonne Harild, og hun er altså rigtig god til at beskrive helt enkle og genkendelige hverdagssituationer. Bøgerne illustreret af Inge Tobiasen, og hun tegner simpelthen livet sådan, som det ser ud i Danmark i dag. I en børnehave, hjemme på et børneværelse. Eller i svømmehallen. Jeg har selv en datter på 4 år, som er rigtig glad for at gå i svømmehallen. Ja, det vil sige, hun er blevet glad for at gå i svømmehallen. I starten var hun faktisk lidt utryg ved det. Men så læste vi Vilde i svømmehallen rigtig mange gange. Og det var den bog altså helt genial til. Skridt for skridt beskriver bogen her, hvad det egentlig er, der sker i løbet af sådan en tur til svømmehallen. Først pakker man badetøj ned. Hvad for noget skal man have med? Man skal have svømmevinger med og badebukser. Og så tager man bussen hen til svømmehallen, og hen i svømmehallen, der køber man en billet, og hvad er en billet for noget, og så videre, så videre. Så mens jeg læste bogen højt for min datter, så gav det anledning til en masse snak og en masse spørgsmål, og hun blev mere og mere tryg ved, hvad det var, der skete. Noget af det gode ved vildebøgerne, det er også, at der bag i hver bog, der er der en aktivitet, som er i forlængelse af det, bogen handler om. I det her tilfælde, så er det lav din egen sejlbåd. Jeg har læst næsten alle vildebøgerne højt for min datter. Jeg har oplevet, at de har været en rigtig god anledning til at få en snak med min datter om, hvad der optager hende her og nu.